Som underviser synes jeg, det har været rigtig spændende at være med i projektet omkring erindringshaver. Og det har jeg gjort af flere grunde. For det første, så tænker jeg, at det med at bruge sanser i plejen, det har været noget overset, i hvert fald i uddannelsen, tænker jeg. Og det er så godt, at eleverne bliver bevidste om, at det at bruge og aktivere sanser i plejen, det er mere end én ting. Det er mere end at se, for eksempel, eller føle. For det andet, så tænker jeg også, at det der med at koble teori og praksis er rigtig godt for eleverne. Altså det, at de konkret har været med ude på et plejecenter og set, hvordan man kan bruge erindringshaver i plejen. Det er selvfølgelig også et plus for dem. Og sidst, men ikke mindst, så tænker jeg, at det med at få jord under neglene i undervisningen også, at det også er en kæmpe kvalitet. Så det ikke kun bliver teori, det eleverne skal, men også noget praksis og forbindelsen mellem naturen og læringen er rigtig vigtigt.